Farlig aflevering der. Det er Dudek, der laver et hurtigt indlæg. Så er der masser af plads til Valder. Det overgår, det er Valder. Vanvittig redning af Kayla White, der også skælder ud på sit forsvar. Hun cutter fint ind her tilbage til Vinter. Lucy Roberts, der er fint for. Og vi stiller hvad så her? Øj. Og en offside bliver der vinket til sidst på Oli. Her er det Garcia. Og en afslutning fra Garcia der. Men også en rigtig flot. Sundal, hold lidt igen på midten. Det ser også ud til, at det bliver den variant. Og det er godt. Rigtig godt hittet der, Sofie Vellenbo. Sæsonafslutning med... Nej, skal vi se her, om Fortuna kan svare igen. Omeo afslutter med god redning af Kayla White. Så må det ikke... Skader. Her en afslutning fra Nansiri. Hårdt hjørnespark her. B93. Man kan holde sig på den her 7. plads og ikke gå ned på 8. pladsen, hvor skal vi lige se her, hvor at Kolding finder sammen. Der bare skal ned mod baglinjen. Hun trækker ind til venstre benet, laver et step over. Hun afslutter. Ågaard kommer i anden omgang, lægger den ud. Kan der komme ind på? Fix. Det lykkes hun okay med her. Stadig fasthold. Forsøg på saksespark fra Olivia Garcia, der kæmper med alt, hvad hun har for at... Går ned igen. Skal vi lige se, hvad Garcia finder på her. Det er rigtig frækt af Garcia. Nej. Kæmpe chance, Michael. Lad os lige få... Lad os ind i medspiller. Ender så faktisk med at blive farlig. Her Garcia. Der får en udmærket afslutning på, men jeg synes altså også, hun ser stærkt. Kommer indlægget. Der er en header op, og det er Kayla White, der kommer op og griber. Jeg tror, det er Cecilie Vinter Johansen, der kommer på med hovedet der, men det er altså et par sikre hænder, der står ind imod. Det er Bottrup, der kommer op, lægger den af. Fagerskov prøver at lægge den af til Sara Dyrhauge. Rigtig godt træk, hun afslutter med venstre. Og hun tvinger altså White ud i en redning der. Faktisk bare mange nationaliteter i det hele taget. White kommer op og plukker den fint ned fra skyerne der. Jeg har i hvert fald meget tid og mulighed for selv at jeg tænker også, hun godt kunne komme ind, men jeg ved ikke, om trækket var dårligt. Men nu kommer der en ny høj bold ind. Den her gang kommer White på. Ja, hun gjorde godt. Det var lige gode aktioner der for hende. Godt taget med Mille Bæk, så får vi lov til at sætte den ind igen. Det er Hemmingsen, det er en høj bold. Kan man forstyrre Kayla White derinde? Kan til at rode ikke. Så kommer hun op og griber den der, Kayla White. 2-1, hun skal køre hende, det gør hun også. Så skal hun finde Joy eller Reefner bagerst i feltet. Der kommer... det er et godt målmandsspil af Carly White. Kommer ud, ellers så havde den altså... Meget for os, det er at se, hvor mange af spillerne, der faktisk var ved til at hive medaljerne hjem, som kommer fra vores eget akademi. Det er jo det, som optager os allermest. Det er udviklingen af de her... Så de ikke kan betale sig, i hvert fald ikke i samme grad. Men her en speciel. Korja kæmper sig godt igennem. White på plads dernede. Kayla White i OB-målet vælger ikke at komme ud. Og her Nærli. Ja, skidt aflevering der fra Nærli. Fortæl, hvad du ser her. Til at vi rigtig gerne vil have... Undskyld, nu kom du igennem der. Så det var... Det fik mig stå tilbage efterfølgende og sige, at det var en kæmpe katastrofe, hvis det var, men det er klart, vi kommer til at prøve at gå efter det. Og så må vi se. Om ikke andet, så er det i hvert fald vigtigt for os at komme ud og efterlade et godt indtryk. Snupper den der fint. Det ser altså ud til at blive et vanvittigt interessant slutspil til foråret. Men mangler så lidt i afslutningsøjeblikket. Duel med Julie Jensen, nummer 2 mod nummer 2. Masser af plads til Childers. Selvfølgelig også Kolding IF. Skal vi se, målscorer Cecilie Christensen, der har sat jagten ind på endnu en scoring. Det kunne være en perfekt start lige med et mål mere.
følelserne, men hun er altså blevet udtaget til U23-landsholdet for første gang. Hun har været inde omkring ungdomslandsholdene tidligere, nummer 7 for OB. Og nu skal hun altså op med, nærmest steppet lige inden A-landsholdet, føler man. Højt, aggressiv pres. Killer White er også super god på fødderne, og det viser hun der. Når man... Ja, lige præcis. Sådan, en fynbo. Ja. Også i dag, jeg ved, at jeg vil helt præcis fingre på, at jeg kan gå over og score. Så er det jer, der skal spille den ud, men man kan virkelig se, hvis man holder øje med det der hjemme i stuerne, hvordan kæderne de bare spiller, og hvordan de spiller bare hele tiden bevæger sig i længderetningen. Ja. Det er, der er lagt en plan for begge hold, kan man sige. Det er virkelig, virkelig flot fodbold på mange måder, selvom der er de her tilfældigheder. Til dem lige de sidste minutter her, lige komme ind og gøre en forskel. Det ser lidt svært ud. Ja, FC Nordsjælland, de føler nok, at de er meget godt tilfredse lige nu. Ja. På Killer White, som ud over målet til 1-0, egentlig også har gjort god figur. Men der står Lucy Roberts godt placeret i restforsvaret til, at det ikke bliver nogen fare. Og OB på bolden her første gang. De skal bygge op nedefra. På bolden her, amerikaneren. Men ikke noget dommerne mener, der skal honoreres med et frispark. Altså, jeg vil sige, jeg troede, jeg skulle følge holdet rigtig meget, men så kom vi til at lave et projekt i ungdom. Og det har taget rigtig meget af min tid, så jeg har desværre ikke set alle kampene. Det er lidt af. Det kan være, at de skal kigge mod Nanna Christiansen for at få sat gang i tingene. Det plejer at være en god ting at gøre, hvis man holder med Brøndby. Men altså indtil videre et OB-hold, som man må sige, Nanna... Dommeren Frida Mia Klarlund, som overrulede sin linjevogter, så det ud til. Borby. Godt indlæg af Borby også. En vild redning af White. Det kan måske også godt være det. Det ligner i hvert fald noget meget tid og mulighed for selv at jeg tænker også, hun godt kunne komme ind, men jeg ved ikke, om trækker var dårlig. Men nu kommer der en ny høj bold ind. Den her gang kommer White på. Ja, hun gjorde godt. Og de fleste klubber, traditionelle herreklubber, har jo så kvindehold nu. Og de kigger jo også, og Danmark er virkelig et sted der. Og for, vi er nødt til at have lønninger i det her. Det er jo, at alle hold i den danske herresuperliga, og jeg tror måske 80% i Nordic Bet Ligaen, de vil have et hold i enten hold. Og det er også ideen i, at vi gør det på den her måde, det er jo, at det primære det er selvfølgelig fodbolden, og så har vi mulighed for at snakke om andre ting indimellem, men der var et godt eksempel der. 3 minutters tillægstid. Og et OB-hold, der også virker til at have kapituleret i deres... Og indtil videre kampbilledet, som